Hej, jeg hedder Rosalia, og jeg er med i Skæbne herude i den fynske landsby. Det sker i det øjeblik, hun står her, pigebarnet, husets datter. Jeg har valgt at spille med her, fordi jeg elsker at spille teater. Og den spilleform, vi laver herude, er noget helt specielt. Din mor vil have dig gift med Niels Rasmussen. Det med, at vi er ude i husene, og vi fremfører de skæbner, som principielt kunne have været sket her, det er bare altså en helt fed fornemmelse. Og så har jeg valgt at bruge min fritid på det her, fordi jeg jo som sagt elsker teater, og det er bare en helt fed oplevelse at kunne være med til. Så på trods af corona, så er vi klar til at spille, og vi glæder os rigtig meget til at se jer herude.